over for ting, jeg tror, de er seje, de siger, de vil jorde mig. Du kan lave en dag, men jeg kan have 4 koner. Jeg er Carter. Jeg er bare ude rigtig meget. Alle er rigtig meget. Vi vinder. Nej, vi vinder ikke det hele, men tag det, som det kommer. Det er en sag. Jeg ved ikke, om jeg kan huske mine tekster, om jeg rammer lortet ordentligt, men det står i mig selv, det står. Vi lever i et samfund, der har ramt bunden. Jeg skal tro på dig selv, men ikke snakke dig dum. Men det er der mange, som du tit formår at misforstå. Typer, der kun åbner munden for at kigges på. Gooks. Har det fresh på 11. Bare gjort vores ting. Chillet og lavet sygt track. Navnet Honik. Jeg tager mine tekster, fordi jeg har det med at gøre. Vi jokes. Fuck det. Vi gjorde det, der vi snakkede til mig, hvis jeg kiggede der. Jamen jeg sagde, husk at kigge, kan sige, det er min backup og Foley. Og tager jeg første runde, så tror jeg, at det kan gå godt resten af vejen. Jeg hedder Michael Finn. Jeg bor i Aarhus, og jeg er 17 år gammel. Og jeg er her ved Rap Kings til at prøve at få mit navn. Jeg hedder Mujo, og jeg har min backup med. Det bliver en vild aften, mand. Om synger på videre eller ej, det bliver en vild aften. Vi er kampklar, og vi har paraden op, så pas på. KBH. Kryds i grænsen, det er Gud, I har. Og trækker fingeren klør med dig, siger det kun det, jeg bliver kaldt projektilet for. Mit navn er Signe fra Napoli. Vi er til masser af Diablo. Studie. Hvad er jeres forventninger til i dag? Jeg tager det som det kommer. Jeg håber på det bedste. Aris og Valid. Fuck at være syg. Winning kan dræbe. Kan vi punche langt os. Gå i hen, blod. Det er ulve fra Vestland, nu ved det begår. Det kan bare have det sjovt, der er en griner end det. Mød folk og... Hej, det er godt! Fantastisk, mand. Og jeg vil som altid være super hård, når det kommer til, hvordan folk holder deres mikrofoner, så folk husker ikke at holde dem, ligesom Adonis gør lige nu. Choke. Word. Pinde så stort, men jeg holder tung ind. Lad først op, det vil folk for Svend for en hver taber og andre vifte medalje. For real, while I'm doing my thing, I can't really care what's a thing. Ligesom Trent Ross, hvor du må hjælpe mig plet, kan det få en headshot. Fuck pengene, jeg holder styr på tingene. Behøves ikke at freestyle, jeg har styr på tingene. Just, og fuck det, jeg har glemt teksten. Men alligevel kan jeg freestyle, og fuck, jeg er den bedste. Just, jeg skrev klokken 5. Slapper af, jeg til 8-delsfinalerne er Lev til. Jeg har 3 kunder, jeg spiller rigtigt, når det er. Jeg er ikke typen, der snyder, jeg spiller sgu bare værd. Så lær, det er noget, du ikke kan bære. Nu er det tid til at skifte magasin. Du får nemt at se igennem, når du smiler sådan. Kan se, det er falsk, det er som tasken til en ping-pong. Når vi har øjenkontakt, så er blikket tomt. Jeg har mod i mamma og armer, vi kold som is. Ikke for op til jeg freeze, ikke for for police. Vi er ikke nogen gang som motherfucker. Vi er bare de drenger, som bliver ud. Hvor du repræsenterer din rød på, det rammer meget lige jer. Jeg har været i mig siden 08. Mange har stød, andre troede jeg kunne nå det. Jamen kan du stå hånd. Jeg ikke have fast shit. Udfør din drøm, lad nu være en bitch. Hvis du gerne vil have tits, gerne vil være fedt. Du der gør hvad du vil. Så hvis jeg mener, du kan blive faster, og det kan lige så vinter. Altid foran, for du bare over heller. For dobbelt så, fucker du hænder. Glad i 100% aftens bedste flow. Hip-hop er svært, kom step up til healing. Så hip-hop mener hip-hop er healing. Jeg synes, det er godt, det er sejt, og det var dynamisk noget der. De er lige oppe på kamp, du ikke sætter op. Verden er et dødsregister. Kapitalismen har overtaget, og samfundet bliver besat af journalister. Regeringsbesæt gør livet mere trister. Det handler om penge og magt. Opskud. Velkommen, det er mig, inviterer dig ind i min sind. En af kvinderne film er sikkert mange uforklarlige diskotek. Tingene er ikke de angår alt, du må starte dit liv. Kan du bare kalde mig ja. Og tingene er ikke de angår alt, du må dumme ikke dit liv. Kan du godt kalde ham for din job. De vil have en tag-mod-ja. Det er hver tid blække en popsang, som er stor i min opgang. Men det gør jeg ikke, så just man Bieber man, fuck ham. Rappers smakker på min dør, mangler undervisning. Kald mig for virus, jeg kan være sund og naturlig som citrus nitro. Altid på farten, tid til det hårde. Hold ud til de sejler, for rappers er fryse. Kold i september, det er katastrofe. Harris Fresh! Når jeg troede, jeg havde en ond ånd, det så jeg i en ond drøm. Efter ham mine tanker, jeg er bange for, jeg ligner min far. Piner det var, har det nogen betydning, eller rimer det bare? Nu kæft, se mig ramme toppen. Fuck af. Holder det ikke, det kan mig original. Vil du have bil, Eller du får så tag. Simon? Giv
Giv mig skyldfølelse, for jeg fortjener det. Mine ord kommer fra mit hjerte af. Jeg må bare rette op på min smerte en dag. Det startede i går. Hvis du sender penge, må du også forstå. De vil tjene store mængder, de vil tjene kasse, så det er med fodbold. De er nået til kvartfinalen. Lige nu er den, der er i gang deroppe, i gang med at rappe om kærlighed. Og en anden, der skal i kvartfinalen, det er Harris Fresh, som står der. Og vi gør det seriøst. Alle sammen ved, at vi gør det seriøst. En gang til, og vi gør det seriøst. For alle vores homies, vi gør det seriøst. Jeg kan godt være igen af mine tanker. Jeg er der banker, der nødder, der mangler. Så småligt bliver mindre. Svart på op i mit indre. Når klokken slår, når klokken slår, når klokken slår, så ved du det er ude. Når vi deler suset, vi lever livet fuldt. Uden at tænke over, andre mennesker dør af sult. Men det går. Altså du ejer scenen, når du er deroppe, og det er godt at se, altså man er de alle aspekter, mand. Det eneste, jeg forstår af det arabiske, det var, at du sagde, at Palæstina, det skal befries, og det kan jeg helt sikkert sige, det skal det. Der er ingen tvivl der. Ikke luk mig ind i dit hjerte for du brænd, og jeg bliver ved, selvom vejen til dit hjerte er lang, for jeg har gået gennem det. Mine krøller, de er som bøller. Folk, de kigger på, når jeg går på gaden, og jeg er sikker på 2011 Rap Kings Top 4 er Honik. Kommer på hjertet i din dag, bærmer. Du har tid med tak for det lov. Alt andet musik, du var der altid. Hvilken slip på dig på tid. Jeg slapper af, renser mig op og vender tilbage. Trækker ud og fyrer den af. Giver kun det I vil have. Jeg så prøver jeg. Når klokken slår, så ved du det er ude. Man har to vers og systrøm, ved du ryggen som dag. Den dag små bidder, man rejser op. Følg sin egen bølge. Og en strøm, masser smuk, der var følge. En fyr på en gav og kommunikation. Det kommer for mig blive sensation. Sæt et blik på det, vi havde i 2000. Sving, når man glemte for dem. Men hvad er det til? Jeg får med hovedet. Giv mig et smil, ikke så negativt. Du spiller penge, mens jeg viser verden, hvordan man lever livet. Gør det på min egen måde. Er du ude? Gør det på min egen måde. Gør det på min egen måde. Gør det på min egen måde. Ja. På min egen måde. Ja. Gør det på min egen måde. Ja. Gør det på min egen måde. Gør det 2000 år. Er intet mindre end mine damer og herrer, lad nu lade for Team Dio! Hvordan føles det at vinde, dreng? Føles godt. Rigtig godt. Rigtig godt. Lettet. Havde I regnet med at vinde? Nej. Er det rigtigt? Det vil bare... Jeg vil bare tage det, som det kommer. Og... Vi regner med, at vi tænker sådan, der er nogle rigtig gode nogle, som vi vil med. Skal vi forvente at høre noget mere fra jer i fremtiden? Shout out til storesøster. Shout out til storesøster Dalia. Shout out til Ahmed. Arm og Fadi. Tak rigtig nu. Rap Kings part 5. Næste år 2012. Vi glæder os rigtig meget. Rap Kings. Peace.